Det her er så et ur fra det japanske Tokyo Flash. Modellen her hedder R75, og det jeg lige vil vise i den korte video her, det er hvordan uret det viser tiden. Det er nemlig lidt specielt. Som udgangspunkt så er uret slukket. For at aktivere det trykker vi på en af knapperne under siden her. Det første mode vi får frem, der har vi minutter angivet nede i bunden. Og så har vi timen angivet af hvide prikker oppe i toppen. Den røde diode herude, den angiver, hvad det er for et mode vi står i, så vi hurtigt kan se, hvad det er for et mode vi har fat i. For at skifte, så trykker vi på knappen igen, mens uret er aktiveret. Så kommer vi over, og her har vi timerne angivet nede i bunden, og minutterne angivet af de hvide prikker oppe i toppen her, hvor hver prik symboliserer 5 minutter. Skifter vi videre igen, så har vi det binære mode, og her vises klokken så binært, så der skal man selvfølgelig være lidt ind i det binære talsystem for at se, hvad klokken er her. For at se, hvad datoen er, så når uret er aktiveret, så trykker vi på den øverste. Der kommer vi over, og så har vi dagen angivet nede i bunden, og månederne angivet af prikkerne oppe i toppen. Så vi tæller simpelthen, hvor mange lys der er oppe i toppen. For at se månederne, der har vi 10, og så har vi 16, så det er den 16. i 10. Husk at du kan se hele anmeldelsen inde på iTrends.dk.